Det har jeg fået min julekalender. Jeg har fået sådan hjerte her. Det er kinderhjerte. Tror jeg, fordi det står. Og nu åbner jeg det, fordi jeg ikke magter at vente på dig. Og så har jeg fået sådan en sneakers. 3, 2, Nu skal vi teste stjerner. 3, 2, 1, let's go. Så jeg er med at pakke det op nu. Og det er ude. Det er kinderhjerte. Der står kinder på det. Der står kinder på. 3, 2, 1. Det er kinder. Kinder. Og det smager godt. Men det smager også lidt gammelt. From the screen to the window, to the pen, to the king,